Jamen, jeg hedder Anne-Grethe Juhl. Jeg er tilbudsleder her på Granvej. Granvej er et specialiseret botilbud, det der hedder paragraf 108. Og det er specialiseret på den måde, at det er dobbeltdiagnostiserede borgere med en psykisk sindslidelse og et kaotisk misbrug. Vores borgere, deres misbrug gør, at det er det, der fylder mest hos dem. Ja. Og det gør, at de dealer med hinanden, og de låner af hinanden, og de stjæler fra hinanden. Og det gør ofte, at der opstår nogle konflikter. Vi er meget glade for samarbejdet med SAOS. Vores sikkerhed og vores tryghed i høj grad er blevet en anden. Det betyder, at både for borgerne imellem, men også for personale i høj grad, at du er der for SAOS. Og at du kan være med til at konfliktnedtrappe og rådgive og vejlede personalet i konfliktsituationer. Og have nogle gode dialoger også med borgerne, når de ikke er udadreagerende, så man kan få noget opfølgning på, hvad er det, der skete i går i den dur. Så det er i høj grad en stor tryghed for os, og i høj grad stor ekstra sikkerhed. Det vil jeg helt klart anbefale. Jeg synes jo, det kunne være en rigtig god idé, hvis man fik spredt mere ud. Du er utrolig fleksibel. Det gør også, at hvis det brænder helt på, så er du altid klar til eller man kan ringe til dig. Og i de fleste tilfælde, der må jeg bare sige, der har du bare stået her 100%. Det giver en tryghed, både for mig som leder, men også for medarbejderne, at vi ved, at vi har dig i baghånden. Og det skal du vide. Det gør du rigtig godt. Jeg vil gerne anbefale jer. Det er jo særligt udsatte borgere, vi har med at gøre i mere eller mindre grad. Så jeg tænker helt klart, og der er meget på spil i sikkerheden i forhold til i psykiatrien. Det ved vi jo alle sammen. Så jeg tænker helt klart, at det vil jeg meget gerne anbefale.